Ja, jeg lægger jo små tal igen i dag. Det handler om Jytte. Det var små tal i dag. Igen i dag. Det var små tal på masser igen i dag. Jeg lå hende jo. Det var Jytte. Jytte blev lukket over. Det må man selv om. Det kan også være seriøst, det kan også være useriøst. Jeg har desværre ikke set det, så jeg ved ikke, hvad standarden er. Jamen, det er lidt forskelligt afhængig af, hvilken person jeg sidder overfor, og hvad stemningen ligesom er. Så det er virkelig svært at bare af sig selv. Og man bare vågner op til, hvem man selv er. Det gør det så. Det var små tal i dag. Du lige flyttet? Jeg er lige flyttet, ja. For, det var den 15. Hvad er det, 14 dage siden? Det var små tal. Det er Jytte. Det handler om. Det er dig, Jytte. Jeg er også meget perfektionistisk, ikke? Og kunne godt lide, der var de helt rigtige rum, og den rigtige størrelse, og de gode omgivelser. Det handler om. Jytte blev lukket over. Hvor jeg bare tænkte, det er fedt. Små tal. Så med det samme, så er der bare børnefans over det hele, fordi der lå altså lige en skole 50. Det var Jytte. Du er bedst min kammerat i mit liv. Frem til. Så gik jeg bare ind på Google og søgte Og på, så hvor tæt ligger den her små skole, tal, et ja. par kilometer væk, På og en så det fint nok. julemøde. Og så fandt jeg Og ud af det smagte. den Så er det små tal. alligevel, og folk kunne gå hen til mit hus, så det har jeg også haft problemer med fan. Det er godt nok noget tid siden, og nu er jeg begyndt at få lidt ældre ser, jeg tror måske podcasten er 23-27 år. Ja, altså dem, der Det var de opfører sig jo små ikke. tal. Nej. Så jeg har også et problem med det med fans, men... Det var Jytte blev lukket over. Ja, ja. Det er bedst min kammerat nogensinde. Det er ikke sådan noget, jeg har snakket så meget om, faktisk. Men Ja, det har jeg lavet på noget af det. Det er for først for virkelig. Det er til venner og familie og postmanden. Det var små tal. Det havde jeg om. Det er det. Mine følelser. Fremtid. Oplevede også nogle gange, der var sådan fulde Og unge mennesker faktisk, der lige havde... der er det badebrygsrede. Det er det nye. Det er røde. Banke på og løbe, eller banke på min sove. Der er til bus. Det var rimelig ubehageligt. Ja, det kan jeg godt forestille mig, hvis det er soveværelset, når man bliver vækket. Og jeg vil helst ikke være den sure mand, der løber ud og skælder dem ud. Så Det her. Der er til bus. Det nye. Det er røde. Og så kommer der mere. Nu tror jeg, det ved jeg ikke. Det handler om, det der er disse balloner, små taler, ja. Og nogle gange har jeg fået fat i forældrene og skældt ud. Små taler, det er det. Og jeg har endda også Fremtid og følelser, fremtid. Nej, jo. Og det der små taler, det er hurtigt nu. Den havde desværre slået fra. Den var lige der, men den var tændt derfra. Så ja, jeg måtte bare sætte det på det, ikke? Så, Det var små taler, det er det. Det handler om. Det er dig, det handler om dig. Fremtid og følelser. Det er følelser. Fremtid. Du er bedst min kammerat nogensinde. Mit liv. Det var også en skodadresse, jeg boede på, fordi at jeg var meget sådan udsat. Det er Det var hele. sådan en lille rækkehus, ikke? Og man kan Du er bedst min i haven, og man kammerat stod op på stien der, står man på 2 meter fra nogensinde. et soveværelsesvindue, ikke? Jeg vil Altså, bare spørge sådan, det er sådan hele der. tiden folk, der glodede ind, ikke? Samt dig, det. I stod der et eller andet, som også var derfor, jeg altid Og så spontant, spontant, det er og mange år. Ja, det er garanteret. Det tror jeg faktisk. Små tal, det er det, det er fremtid, følelser, stærkt liv, og følelser, stærke følelser, fremtid, det handler om, det er det, belukker, stærke følelser, der laver sang, det hedder åben i hjertet, herinde. Ja, det gik Jeg har noget tid hørt, med mine det er kærester, ikke var faktisk åbent, ude at jagte dem, og de løb så væk, de var meget hurtigere. Sådan nogle halvvoksne teenager. Men så var jeg ude og gå en tur en time senere, fordi jeg så med hovedet, sådan jeg kan godt lide at gå ture. Det handler om, Og så mødte jeg dem faktisk. Som lige det er pludselig dig, var der. Og så det handler om, det er dig. Hey, det er Nicky Topgaard, hvad så? Ja, jeg ved godt lige, at I har været på min adresse. Små tal, Jeg gad ikke at lege sur mand, jeg spurgte og bare helt det stille og er roligt, hvorfor gør I det her? Altså, hvad... du er mine Jamen, de var bedste bare, min det var fordi, de
flyver til en fest i nærheden af dem. kammerat. Jeg også undskylde, og Det var det var bare det min kammerat, der er altid jeg kunne slet ikke relatere til det fra der, mig. fordi altså, Mine jeg var følelser. også stor fan af Stærke Anders Madsen, for eksempel, da jeg var teenager, men jeg Fremtid. ville aldrig nogensinde genere ham og banke på hans vindue og smide papkasser ind i Så haven. lavede jeg. Jeg kan slet ikke... Jeg har sådan en idé om, det er folk, der hader mig, der gør det der. Men det er Jeg laver jo når jeg musik får YouTube. fat i dem, så Jeg lader lagt ind der godt kan lide mig. herinde. Og sådan, hvorfor fanden vil I genere Og mig? det Ja, men de gør jo præcis det modsatte af, hvis du Må- gerne, eller hvis de må gerne tale. vil dig til at kunne lide dem. Det vil du overhovedet ikke synes, når de kommer Det til er dig. det handler om. Det er det. Ser dem heller ikke som fans, dem der gør det, men ser dem som Følelser. chikane Stærke eller følelser. haters, jo. Stærke Sådan, følelser. der kommer der sådan noget. Så, Men jeg er flyttet til en dejlig lille Fremtid. adresse, og jeg Og ligger jeg vil meget for sige mig selv. Og små det er tale. en stor Men grund, det er- den er næsten 2.000 kvadratmeter. Det er, Der var det er udsigt også til marker hårdt. og skov og så videre, så det er ikke Der vil bare jeg sådan lige at komme ind på styrtræning adressen der. så det er lidt mere isoleret. og spille film og spille Om jeg har mit gamle hus? Ja, så er det det, eller Nå, nej, det var bare dig. Ja, det er små tale. Det handler om. Okay. Det er dig, det. Hun får problemer. Du er bedst min Jeg havde sagt, eller nej, Michael, kammerat. han kender mig også godt. Han Men havde tænkt nu sig, tænker at fortælle hende mit også, liv hvis der skulle komme nogen, fremtid. så var det fordi, der boede en YouTuber. og så sidste Det ord. er også sådan lidt, jeg synes, det er sjovt. Så blev det ikke. Du har jo Det er der interesse 15. for Og synes jeg. går jeg stærkt ud Og fra, vi- du har. vi ses Hvad du fra laver, ja. musik, Så er sådan lidt, Facebook der er i meget morgen. fejl, hvis det er sådan lidt Harry Potter-agtigt, synes jeg. Det håber jeg, snart ud Måske, ja. til min Facebook Ja, det live. var også lidt sjovt. Jeg lavede sådan en Instagram-post, Og, og så nu siger jeg farvel til den her lejlighed. Skal Der var jeg give ikke det? problemer med det. Du er bedst Men min der var rigtig mange kammerat. fans, der skrev, nej, en ære er slut, Nu- og græde-emojis og så videre. Nu Det tænker virker som om det er hårdt for fremtid. dem, det er for mig. Stærk følelser. Det er jo fordi, de har jo mange minder forbundet med det hus, der er det jo den Ja, det har har jeg sidste også ord. selv. Skrev du ikke den? Nogle hemmeligheder. En top 15. Dannevang 310 synes jeg. i Fredensborg. Og vi ses Og til det er også et specielt kvarter Facebook for mig, Live. fordi jeg faktisk opvokset der. Hej. Både nummer Ses 230, de første 7 år af mit liv,